jer, og velkommen til den 3. søndag i advent. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I dag vil vi lave sådan en challenge, hvor man skal smage, hvor man skal gætte, hvor man skal finde ud af, hvilken smag det er. Vi har barbecue, saltet chips og noget sour cream. Og så holder vi os for næsen, så er det svært at smage. Ja, og så, ja, nu skal vi bare åbne den. Jeg vil gerne starte med at være challenge. Hvor mange fingre har jeg her? 5. Okay. Smag. Ej, jeg kan smage, der er noget der sour cream der, så det vil være sour cream og onion. Ja, okay, så den næste. Lad os tage den her. Det er helt ubehageligt, jeg ved ikke, hvornår det kommer. Okay, åben gabet. Nico, du behøver ikke at smaske. Ja, det er bare stærk. Det var lidt. Ej, der er faktisk. Er det barbecue? Ja. Vil jeg gerne lige have det sidste. Det er rigtig svært at gætte. Virkelig svært. Hør. Jeg synes, det skal smage. Altså, vi har kun 3 valgmuligheder. Det er sandt. Det smager godt. Ja. Nej. Din tur til at blive fodret nu, ikke? Åben gavet. Der kommer den. Man tænder løber i vand. Det kender jeg udmærket godt. Er det besat? Ja. Åbn kablet. Du må ikke trække noget ud igennem næsen. Husk det. Barbecue. Ja. Nej. Ja. Det var sgu ikke barbecue. Og så det der er barbecue. Ja. Ja. Nu gør jeg sådan her, og jeg kan næsten intet se. Åbn gatet. Her. Barbecue. Ja. Åbn det op. Jeg kan faktisk ikke smage særlig meget andet end salt smag. Hvorfor tykkede det så hurtigt? Nu fik jeg ikke rigtig smagsindtryk. Jeg tror, at det er sour cream og onion. Ja. Det her. Jeg tror ikke, jeg kan gætte det her. Men det er salt. Ja. Okay, nu han fik 2 rigtige, du fik 3, og jeg fik også 3. Det er nok det her. Så slår mig og lavtommen. Nu er Nu er vi godt. 1, 2, 3, nu, okay? Pas du en. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. Ja, det blev lavt, mand. Det var en meget, meget fair kamp. Men, ja, fuck. Skal vi ikke bare til at sige? Glædelig advent. Det er det 3. advent. Det er det 3. tredje advent, der er ikke glædelig jul. Hej, hej. Hej, hej. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry